Hey, det er en skraldebil. Jeg kan se den og også lugte den. Wow, Taps. Selv du synes, den lugter. Og du er en robot. Vent, hvor kommer den der summelyd pludselig fra? Oh, fluer! Hey, de fluer der fløj lige ind i skraldebilen. Kan vide, hvorfor er fluer så glade for skrald? God idé, Taps. Vi kan hoppe ind i skraldebilen for at finde ud af det. Jeg får brug for vinger. Vinger bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde ud af, hvorfor fluer er så glade for skrald. Nu skrumper vi! Hold vejret, Taps. Nu flyver vi derind. Jeg er inde i skraldebilen. Velkommen. Jeg er fluen Holger. Er det her jeres første visit her? Hej, Holger. Jeg hedder Blippi. Det er første gang, jeg er på besøg i en skraldebil. Han lugter lidt, hva'? Det synes jeg ikke. Jeg elsker duften. Følg efter mig, så viser jeg jer rundt. Det her sted er som en legeplads for mig. Hovsa, det må du undskylde. Hey, Holger. Hvorfor er fluer så glade for skrald? Fordi det er udsøgt, og skrald får mig til at flyve. Vi har lugtebønner, gammelost, fedtede pizzaæsker og til med en efterladt mystisk masse. Ups, undskyld. Det må have været bønnerne. Jeg kan give dig et lift til den nærmeste have eller fluerestaurant. Holger? Hvor er du? Jeg er vældig tilfreds med skrald. Er det kage? Nej, det var ikke kage, men stadig lækkert. Se nu bare der. Der er mere skrald her. Holger har fået mere energi nu. Aha, hvilket betyder, at jeg måske har fået svar på, hvorfor fluer er så glade for skrald. Det er fordi, de er vilde med lugten, og de kan finde mad der. For er det fjollet. Overfør svar, Taps. Ja, herre Blippi. For mig er en skraldebil som en... altid åben. Spis så meget, du kan. Tag selv buffet. Sådan, Holger. Tak. Hygge hejsa, Blippi. Wow. Se. En fugl, der flyver om natten. Det er en flagermus. Kan vide, hvordan kan flagermus flyve i mørke? God idé, Debo. Lad os tage en flyvetur i mørket. Jeg får brug for vinger og edderkoppeben. Vinger, edderkoppeben, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Wow! Hvis lys er det? Hej! Det er mig, Blippi! Jeg har tændt for mine forlygter for at finde dig! Hej, Blippi! Jeg er flagmusen Frederik. Jeg var lige på vej ud for at flyve min yndlingsflyvetur. Har I lyst til at tage med? Ja! Jeg vil gerne vide, hvordan flagmus kan flyve i mørke. Det kan jeg vise jer. Men hør lige, Blippi. Sluk forlygterne. Modtaget. Kom så. Wow. Der er vildt mørkt. Kviste. Gren. Pas på. Wow. Blippi, kunne du ikke høre træet? Nej, jeg kunne ikke. Vent, sagde du lige høre træet? Ja, jeg kan høre alt der på min vej. Pas på, sten! Wow! Hvordan kan du høre ting? Flagermus har en særlig evne, der kaldes for ekolokalisering. Jeg laver lyde, og de bliver reflekteret på objekter og giver genlyd. Så jeg ved, hvilket objekt det er, og hvor langt væk jeg er fra det. Er det rigtigt, Debo? Har du også ekolokalisering? Altså, fordi du er en robothund? Nå, men lad os bruge den.
Wow. Lad os flyve! Wow! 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 Yeah! Whee! Flot, flot, venner. Tak! Og jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvordan kan flagermus flyve i mørke? Med ekolokalisering! Flagermus laver høje lyde, der reflekterer af objekter og giver genlyd, så de sikkert kan høre, hvor de er i mørket. Overfør svaret, Debo! Åh, se, det er sengetid. Det var sjovt at flyve med jer, Blippi og Debo. Sover du med hovedet nedad? Wow! Flagermus er fantastiske! Farvel, flagermusen Frederik! Nøj! Den bi ser ud til at have travlt. Og det gør den der også. Og også den der. De har alle sammen travlt. Altså, undtagen den der. De bier har travlt med at lave honning. Gad vide. Hvordan laver bier mund honning? Ja, lad os rejse ind i en bikube. Jeg skal bruge mine vinger og gravkoarmen. Vinger, gravkoarm, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til et eventyr. Nu skal vi bare gøre ligesom en bi og blive meget mindre. Skrumper ind! Du har ret, Taps. Den bi har tungen i en blomst. Hej, det er mig, Blippi. Det er Taps. Jeg spekulerede på, hvordan I laver honning. Hej, Blippi. Jeg hedder Benjamin. Honning, hva'? Så er du kommet til det rette sted. Godt, jeg bruger min tunge til at drikke den søde nektar. Det er sådan, vi bier begynder at lave honning. Okay, så summer jeg hjem til bikuben. Følg med mig. Advarsel, der er mange bier på arbejde. Det er ligesom en hel honningfabrik derinde. Benjamin, spiser de alle sammen nektar? Det gør de. Man skal tygge, det er sådan, vi gør. Når vi tykker den, bliver den tykkere. Og vi vil ikke lave tynd honning. Er det ikke fantastisk? Og når I så har tykket, er det så honning? Nej, nej, der er mere, I skal se. Vi tykker. Og så synker vi den. Nektaren bliver i vores maver og bliver til honning. Og så putter vi den i bikagen. I bikagen? Yep, vi gemmer honningen i bikagen. Måske må jeg smage noget af honningen. Jamen dog. Det ser måske sjovt ud, men når vi basker med vingerne, laver vi honningen tykkere. Det er en biting. Wow. Ja, Taps. Jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvordan laver bier honning? De får nektar fra blomsterne, tykker den, gemmer den i deres maver, putter honningen i deres bikage, og så basker de med vingerne over den. Upload svaret, Taps. Farvel, Benjamin. Tak, fordi vi måtte kigge forbi. Farvel. Juhu! Du store røgkanon! Det er en vulkan! Lige præcis, Debo. Når en vulkan går i udbrud, kommer der røg og varm lava ud af toppen af den. Gav vide. Hvad får en vulkan til at gå i udbrud? God idé! Vi tager ind i vulkanen og finder ud af det. Jeg får brug for vinger, edderkoppeben og et varmeskjold. Vinger, edderkoppeben, varmeskjold, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Lad os tage ind igennem det her hul, der fører ind i vulkanen. Wow! Wow! Wow!
Det er virkelig varmt herinde. Wow! Hej med jer. Jeg er magma-monsteret Maggie. Hej, det er mig, Blippi. Og det her er Debo. Vi vil gerne finde ud af, hvad der får en vulkan til at gå i udbrud. Jamen, så er I kommet til det rigtige sted, Blippi og Debo. Den her ser god ud. Under os, dybt nede i jorden, smelter planetens varme sten, så de bliver flydende. Det bliver til magma, ligesom mig. Du har ret, Debo. Det er ligesom en af vores yndlingsleje. Jorden er lava. Magma bliver til lava, efter det er blevet skudt ud af vulkanen. Wow. Så man kan godt sige, at jeg er jorden. Vi kommer højere op. Det er fordi, jo flere sten, der smelter under os, desto mere magma kommer der her i kammeret. Hey, kan jeg vide, hvor den her fører hen? Pas på, Blippi! Magma! Det var tæt på! Maggie, du har næsten fyldt hele kammeret nu! Ja, det har jeg! Og som jeg bliver større, ophober trykket sig ind i vulkanen, indtil vi bryder igennem skorpen eller toppen af jorden. Hold fast! Meget bedre. Maggie, sikke en oplevelse. Og jeg fik svaret på mit spørgsmål. Hvad får en vulkan til at gå i udbrud? En vulkan går i udbrud, når den varme magma inden i den ophober et pres og bryder igennem jordens overflade. Overfører svaret, Debo. Det var sjovt, Blippi. Lad os gøre det igen. Ja, lad os. Farvel, Maggie. Wow! Bakket sandklitter! Den her er rigtig stor! Wow! Sikke et fantastisk sandslot! Pas på bølgen! Åh nej! Sandslottet kunne ikke stille noget op imod den bølge. Skal jeg vide? Kan jeg bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk? Ja, du har ret, Taps! Det er der kun én måde at finde ud af på! Jeg må bygge mit helt eget sandslot. Jeg får brug for gravkoarmen og edderkoppebenene. Gravkoarm, edderkoppeben bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til aktion. Lad os så bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk. Først skal vi gøre os til sandslot-størrelse. Der skrumpes! Kan du mærke den kølige havbrise, Taps? Wow! Hejsa! Jeg er krabben Krabbe. Det er hyggeligt at møde jer. Hillemænd, jeg kender ikke min egen styrke. Hej, Krabbe. Jeg hedder Blippi, og det her er min Blippi-mobil. Jeg er vild med den. Så er du ude på en hyggetur. Nej, ser du, Krabbe? Jeg er her, fordi jeg er nysgerrig efter at vide, om jeg kan bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk. Så har du fundet den rigtige, Krabbe. Jeg kan planlægge, grave og bygge. Jeg kan hjælpe dig, Blippi. Fedt! Det første, vi skal gøre, er at bygge en voldgrav. Det er et smart ord for et hul. Ser du? Vandet ryger ned i hullet og skyller ikke det væk, der er bag det. Så lad os grave! Wow, sikke et hul! Nu skal vi bygge et sandslot! Du har ret, Taps. Vi får brug for en skovl. Færdig! Succes! Har du allerede bygget det, Krabbe? Og vores voldgrav er perfekt. Voldgraven er det hul, vi gravede hele vejen rundt om sandslottet. God voldgrav! Og det bedste sandslot nogensinde! Pas på bølgen! Voldgraven virkede, Krabbe. Det betyder, at jeg har fået svar på mit spørgsmål. Kan jeg bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk? Det kan jeg! Ved at bygge et hul omkring det for at fange vandet. Overfør svar, Taps. Tak, Krabbe! Vi ses en anden gang, Blippi. Ha' en fantastisk dag!
Wow, Taps! Se lige den her fantastiske regnskov! Du har ret! Jeg er sikker på, at der findes en masse spændende dyr derinde. Kan jeg vide, hvilke slags dyr bor i regnskoven? Jeg får brug for edderkoppeben og en gribeklo. Edderkoppeben, gribeklo, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr. Wow, det her sted er virkelig grønt. Det må regne rigtig meget her. Ja, det gør det faktisk. Hej, jeg hedder Blippi. Det her er Taps. Hej, jeg hedder Bai. Den store pandabjørn. Hyggeligt at møde dig. Vi vil gerne vide, hvilket slags dyr, der bor i en regnskov. Gider du vise os rundt? Ja, okay. Men jeg skal mødes med min søster til frokost, og jeg kommer altid for sent, så jeg vil gerne komme først til en forandring. Vi skal nok skynde os. Super! Lad os se, hvad vi kan finde. Yeah! Tak, Bai! Jeg bliver altid småsulten før frokost. Så gider I hjælpe mig med at indsamle lidt bambus på vejen? Bare til en snack. Selvfølgelig! Wow! Den her bambusskov er lige så høj som et hus! De lækreste skud er oppe i toppen. Kan I hjælpe mig? Wow! Vidunderligt! Wow, se! Der er en abe! Han er en gylden marekat. Hej, Frede! Undskyld, Frede! Alle pandaer elsker bambus. Det er faktisk det eneste, vi spiser. Ikke engang is? Nej, ikke engang is. Med mindre det med bambussmag. Gider I hente lidt mere bambus til mig? Al den tyggen har gjort mig frygtelig sulten. Det kan du tro! Der er en fin stængel lige der. Wow, små røde insekter. Åh, det er Rasmus og Fiona. De er røde snudebiller. Hej, små banditter. Nej, jeg kommer for sent igen. Undskyld, jeg er nødt til at løbe. Åh, ikke igen. Det må du undskylde, men jeg hjalp mine nye venner, Blippi og Taps. Goddag. Har du lyst til at dele lidt af din bambus med mig, tak? Mange tak for rundvisningen, Bai. Du har virkelig hjulpet med at besvare mit spørgsmål. Hvilke slags dyr bor der i regnskoven? Gyldne marekatte, røde snudebiller og kæmpe pandabjørne, som elsker at spise bambus. Overfør svaret, Taps. Jeg kunne også godt spise en lille snack. Vi ses. Ha' det godt, Bai. Salat. Åh, tak, Taps. Jeg vidste ikke, jeg havde salat mellem tænderne. En tandbørste vil nok hjælpe. Jeg tænker på, hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? God idé! Vi kan møde en tandbørste inde i munden. Jeg får brug for mine vinger. Vinger bekræftet. Lad os tage på opdagelse. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Det er tid til at skrumpe ind og rejse ind i en mund. Nu skrumper vi! Så er vi inde i munden. Du har ret, Taps. Vi skal finde en måde at holde tænderne rene på. Vil en børste hjælpe? Hej, jeg hedder Tony Tandbørste. Og du er... Hej, det er mig, Blippi, og det her er Taps. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan man bruger en tandbørste til at rense tænderne med. Tja, så har du spurgt den rette tandbørste. Kom med, så skal jeg nok vise jer den bedste måde at børste tænderne på. Okay. Hey, Tony Tandbørste. Er det tandpasta, du har på dine børster? Lige præcis. Den hjælper med at holde tænderne sunde og madfri. Godt. Sådan her skal du børste dine tænder. Lad os begynde med fortænderne. Altså små cirkler på hver eneste tand. Wow! Okay, så er fortænderne klaret. Lad os så klare de bagerste. Vi er drejet, vi er snoret. Små cirkler rundt om. Sådan!
Lad os så lave nogle flere små cirkler, cirkler, cirkler. De her tænder hedder kindtænder. Jeg kalder dem tykkemaskinerne, fordi de laver det meste af arbejdet. Jeg ved det, Taps. Tandbørstning er noget af en vild omgang. Wow! Jeg tror, jeg har svaret på mit spørgsmål. Hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? Den rengører ved at børste foran, bagved og ind imellem alle tænderne i små cirkulære bevægelser. Og det skubber al maden ud mellem tænderne og gør dem fine og rene. Upload svaret, Taps. Tak for jeres hjælp, Blippi og Taps. Husk nu at børste jeres tænder 2 gange om dagen i 2 minutter hver gang, så får I super flotte tænder. Det skal vi nok. Tak fordi du lod os komme med, Tony. Farvel. Jeg elsker chokolade. En lille smule i ny og næ er lige tilpas. Kan du også lide chokolade, Dibbo? Nå ja, hunde må ikke spise chokolade. Så får de ondt i maven. Skal jeg vide, hvordan bliver chokolade bare lavet? God idé! Vi kan besøge den der chokoladefabrik og finde ud af det. Jeg får brug for vinger, en luftpudelbåd og en jetmotor. Vinger, luftpudelbåd, jetmotor bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Der skrumpes! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Lad os lave nogle chokoladevarer på chokoladefabrikken. Tavs med jer! I er kakaobønner! Dem skal jeg bruge, så jeg kan begynde at lave chokoladebarer! Jeg er ikke en bønne. Mit navn er Blippi. Og det her er Dibbo. Hej Blippi. Hej Dibbo. Jeg er chokoladebaren Barbara. Velkommen til min chokoladefabrik. Tak, Barbara. Jeg vil gerne se, hvordan man laver chokoladebar. Vil du give os en rundvisning? Ja, det kan du tro. Det hele starter med kakaobønnerne. Bønnerne kommer fra planter. Men hvordan bliver bønnerne til chokoladebar? De kommer på en lille rejse. Først et bønnebad. Derefter tørrester vi dem godt og grundigt. Til de bliver til bitte små bønner. Så blander vi bønnepulveret med sukker og mælk, så det bliver sødt og cremet. Kom så, Dibbo. Find din vandski. Nej, men det bliver da sjovt. Det er en Dibbo chokoladebar. Når chokoladen er blevet nedkølet i den rette form, emballerer vi dem, og så er de helt klar. Ta-da! Wow, I ligner hinanden på en prik, og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan bliver chokoladebar lavet? Kakaobønner bliver vasket, ristet, knust og blandet med mælk og sukker, og derefter kølet ned i en chokoladebarform. Overfør svaret, Dibbo! Tak for den fine rundvisning, Barbara! I er altid velkomne! Farvel, Blippi! Farvel! Jeg elsker at være på stranden. Wow! En flyvefisk! Kan jeg vide, hvad gemmer sig under havet? God idé, Taps! Vi kan dykke ned i havet og finde ud af det. Jeg skal bruge andefødder og en propel. Andefødder, propel, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Wow! Det er som en helt anden verden hernede. Er det her en form for undervandsskov?
Præcis, det er en skov. Velkommen til mit nabolag. Jeg hedder Gustav. Gustav Goble. Hej, jeg hedder Blippi, og det er Taps. Vi er på besøg for at se, hvad der gemmer sig under havet. En masse forskellige ting. Havet er fuld af overraskelser. Jeg viser jer det. Jeg skal ses med mine venner, men jeg kan give jer en rundvisning på vejen. Okay, tak Gustav. Første stop, tangskoven. Den her tang kan blive op til 50 meter høj. Wow, det er virkelig højt. Ja, ikke? Men nogle gange skubber havstrømmene tangen rundt. Tang! Tang! Åh nej, det plejer ikke at ske. God idé, Taps. Vi bruger vores turbobooster. Åh, godt. Jeg er glad for, at I er okay. Lad os fortsætte. Wow, den fisk er blå og har en lang næse. Det er en blå marlin. Hun bruger sin næse til at finde og fange mad. Hun er også virkelig hurtig. Nej, det plejer ikke at ske. Ja, Taps, det er mørkt herinde. Hvor vi end er. Gustav! Gustav! Blippi, er du derinde? Åh nej, hold ud! Wow! Skræmte jeg lige en gråhval, hvilket fik hende til at blæse ud af sit åndehul. Det plejer ikke at ske. Tak fordi du fik os ud derfra, Gustav. Du begyndte at lyse. Jeg sagde jo, at havet er fuld af overraskelser, gjorde jeg ikke? Hey, se! Det er dine venner. Hej så, gutter. I fandt mig. Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvad gemmer sig under havet? Der er en tangskov, blå marlinfisk, kæmpe hvaler og selvlysende gobler. Overfør svar, Taps. Og vi har kun gennemført første kapitel. I andet kapitel er der en blæksprutte, en haj og en havskildpadde og en tunfisk. Farvel, Gustav. Og der er ådre og søheste og en hummer og en pilrokke. Holder det snart op med at regne, Taps? Fedt! Jeg er nemlig lige blevet færdig med min sjove tegning. Kan du gætte, hvad det er? Wow, Taps! Du har helt ret. Det er en pingvin, der holder en kop te, mens den står på rulleskøjter i en jungle. Vældig farvestrålende. Wow! En regnbue! Hvor er den bare farvestrålende? Gav vide, hvad er det, der giver regnbuen sine farver? God idé, Taps! Vi flyver op og spørger regnbuen for at finde ud af det. Men først har jeg brug for vinger. Vinger bekræftet. Lad os gå på opdagelse. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os så finde ud af, hvordan en regnbue får sine farver. Mine damer og herrer, må jeg bede om jeres opmærksomhed. Den store blå himmel er stolt af at præsentere naturens største influencer. Jeg er regnbuen Bowie! Wow! Hej! Jeg hedder Blippi. Jeg er stor fan af dig, Bowie. Jeg kender alle dine farver. Mange tak, mange tak, mange tak. Jeg er meget stolt af mine farver. Lad mig vise jer dem en af gangen. Hvordan sker den? Rød, orange, gul, grøn, blå, indigo, violet. Hvor er du bare dygtig, Blippi. Ved du hvad? I dag er en stor dag. Vi optræder med en blændende dobbelt regnbue. Og du er nødt til at medvirke i min optræden. Mener du det? Det vil være mig en ære. Men jeg ved ikke, hvor du får alle dine farver fra. Vil du vise mig det? Selvfølgelig, superfan, Blippi. Først, lad os se på den her bløde sky, der hedder en kubulesky. Det ligner den også lige har regnet, hvilket er perfekt. Det betyder, at der er masser af vanddråber i luften. Wow! Den her sky er fyldt med utallige bittesmå dråber vand. Hashtag rigtigt. Okay, næste skridt. Placer skyen, så solskinnet lyser igennem vanddråberne. Sådan her. Ser I, når lyset skinner igennem vandet, afbøjes eller reflekteres det og spaltes på den måde ud i alle regnbuens farver. Voila! Det er fantastisk! Jeg tror, jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvad er det, der giver regnbuen alle sine forskellige farver? Det er, når
Solen skinner igennem vandet, hvilket afbøjer lyset og derved spalter lyset til alle regnbuens farver. Overfør svaret, Taps! Og 5, 6, 7, 8! Wow! Glem ikke at synes godt om at abonnere. Hvordan skal den? Okay, vi ses en anden gang, Flippy!